honninglyst. Altså der er, jeg kunne se på Facebook, der er jo de første er rundt og slippe honning. Og det er jo fint nok, at gå ud og plukke nogle tavler og begynde at slynge nu, men hvis det er ligesom til at fylde på glas, som skal kunne gemmes i 18 måneder, som man skriver på, så skal man i hvert fald være lidt varsom. Og inden man tager honning fra, så skal man jo lige huske, at de skal jo helst være 2/3 forseglet. Og lige læse, når man tager den der, lige tager en tavle og lige ryster den, så må det altså ikke ryge honning ud af tavlen, så er det altså ikke modent nok endnu, det honning, der er i tavlen. Man kan plukke den tændstikken af, og skal det helst hænge som en lille fin dråbe omkring tændstikken, det må ikke plukke af tændstikken. Sidste år, der kan jeg jo huske, der var mange, der var rimelig hurtigt ude med at få slynget. Og det var altså rigtig meget vand i det honning, de fik taget fra, så dem, der fyldte det på glas, det, inden de nåede til jul, så var det blevet skilt i to lag i glas. Så og jeg hørte over ved Carsten, når det honning, han fik indleveret, det kasserede det simpelthen, fordi vandprocenten var for høj. Så man skal sørge for, at honningen den er ordentligt moden, inden man tager det fra bierne. Er det fordi, man vil have det til jordbærerne, eller hvad man nu gerne vil, så betyder det ikke noget, at vandprocenten er oppe på 23%, eller hvad det er. Bare det bliver brugt inden for et par måneder. Men hvis det er for at skal slynge det, for at sætte det på glas, så sørg lige for, at det er ordentligt mod. Hvis man leger i afdelingens slynge, så er der også refraktometer med, hvor man kan måle vandprocenten i honningen, hvis man er helt sikker. Men altså, sørg man for, at de tavler, man tager fra, de er godt for sig, så er det rigtig vist ingen problem. Og så hvis man ikke bruger bitømmer, så skal man tage honningen fra først på dagen, inden de når at samle noget nyt honning i tavlerne. Bruger man bitømmer, som man jo sætter i et par dage før, så er det sådan set lige meget for, når man tager honningen fra, men gør det om morgenen eller aftenen, fordi de kan ikke komme op med noget nyt honning i de tavler. Der er bitømmeren. Og igen, man kan se, tavlerne skal være godt forseglet inden man begynder at tage dem fra. Og igen, når man tager honning fra, så husk lige, at bierne de vil gerne hente retur igen, så lad være med at have nogle kasser med honning til at stå, uden at dække dem til. Der er jo fødevarer, vi har med at gøre, så ikke noget med at sætte tavlerne ned på jorden eller i græsset. Det man så også skal huske, når man går i gang med at slynge, det er, at man ikke ribler familien fuldstændig for honning. Det har de nu kun stort set yngel i de to nederste kasser. Og så man tømmer al honningen op i magasinerne. Hvis man så får en uge 14 af dem med regn og rusk, så dør familien simpelthen af sult. Fordi de bruger altså 200-300 gram foder i døgnet. Så hvis de ikke kan komme ud og hente det ude i naturen, på grund af det er dårligt vejr, så skal de jo helst have lidt op på lageret, de kan hente. Og jeg slynger, jeg stiller det op sådan, at jeg har magasinkassen, hvor jeg har honningen i, over i skraldebakken, og så over i kastortrykværk, og så over i slyngen, sådan jeg har en pæn rytme, jeg lige kan køre rundt i. Hvis man har en affugter, så er det også fint nok at tænde den, hvis man har meget honning, man skal slynge sådan over en hel dag, så man holder luftfugtigheden nede ind i rummet. Ligeledes, hvis man har rigtig meget honning, man skal ikke lige sætte den ned på det kolde betongulv, fordi så bliver det altså rimelig stift, det honning, der står inde på betongulvet. Så enten lave sådan, at man kan blæse lidt, ikke for varm luft ind, fordi så smelter de næste tavler, men bare at man kan få noget luftcirkulation i gang. Eller lægge en flamingoplade, hvor I stiller magasinkasserne på, eller et eller andet, så I lige isolerer dem fra det kolde gulv. Det er noget lettere at få honning ud af tavlerne, hvis det stadigvæk er de der 25 grader, som der er ude i stedet. Og så er det måske i gang med skraldekraften, og så er de der store pæneflader af. Og jeg er
rigtig glad for min, min bakke her, hvor det er stort ryk i, så man er fri for det sejle ud over det. Og når man så slynger, så skal man jo lige huske at vende tavlen rigtig i forhold til, hvad vej slyngen kører rundt. Og så er det der med, at man skal huske den første side, man slynger, den skal kun lige have halv fart og køre lige så, altså, køre lige så stille. Fordi man skal tænke på, at det kilo holdning, der ser på den anden side af tavlen, at det ikke bliver trykket igennem. Så vender man tavlen en gang, og så skal de være på den anden side, og der kan man godt give fuld gas. Og så den første side skal så lige have den sidste tur, som på det sidste uge. Og så var de jo i gang med røring. Er nogen, der har et spørgsmål til røring, eller? Nej, jeg har et spørgsmål til det der med skralde. Nu var der ved at snakke om, Jan han kunne godt tænke sig at smelte det af, det der voks. Hvis man har tid til det. For det, er, det tager længere tid, end det andet noget. Altså, jeg har også set Jens... Og det er Jens Dybær, du snakker om. Ja, men Jens Ellers forsøg, som og har lagt på net. Og jeg kunne også se, at det har affyldt en masse diskussioner om, hvad bliver det vokset af? Ja. Trækker det ind i honningen, eller hvad sker det med det? Honningen bliver det varmt en lille smule op i det yderste lag, og det vil jeg helst ikke kloge mig i, men jeg synes, det er bare at lære det med skraldekraften. Det er lige så hurtigt. Det larmer ikke, og du skal ikke stå med en ekstra maskine. Og jeg har prøvet to tavler, så gad jeg ikke det. Altså igen, ja, på den måde ligesom har det til at stå. Jamen, jeg står og skralder, samtidig med slyngen, den står og kører. Og jeg kan skralde flere tavler, end slyngen, den kan nå at slynge. Og så stiller jeg dem op på den bakke, hvor jeg ligesom stiller dem over, når jeg har skraldet dem af. Og så når jeg så skal have tømt spanden og hælde op og siget, jamen, så kommer jeg jo lidt bagefter med at skralde, men så har jeg jo det der lille depot, som jeg så bare flytter over i slyngen, så altså, det kan godt være, at det måske går en lille smule hurtigere med blæseren, hvis man ikke har fundet håndlaget endnu. Men for mig vil jeg ikke vinde noget tid ved, så... Og så længe jeg ikke ved, hvad der sker med det der voks, man smelter, så gør jeg det. Man kan jo på udholdningen, og der kan man jo ind på, jeg tror på vores hjemmeside, der ligger opskriften op på, hvordan man gør. Men ellers så er det jo bare røget fra bunden, men uanset hvad man gør, så er temperaturen skal helst holdes på mellem de der 14-18 grader. Kommer temperaturen højere op, så går krystalliseringsprocessen i stå. Så tager det meget længere tid, man skal gå højere i det. Men kan man holde de der 14-18 grader i det rum, hvor man står og rører holdningen, så er det optimale. Hvis man har 20 grader rundt, men det er et koldt betongulv, man har, så kan man jo stille spandene ned på gulvet og så lige lægge et eller andet. Indover, så skal kulden for gulvet jo nok holde temperaturen i 14-16 grader, selvom det er 20 grader i rummet. Så det er ikke alle, der kan finde et køligt rum der om sommeren. Vi havde problemet sidste år, da vi havde været det første slyngen. Ja. Det kunne ikke tykke, det tog virkelig lang tid. Ja. Men jeg tror, man siger, hvis det kommer op på 20-21 grader, så er det en tiende del langsommere, det går, end hvis det er det der 14-16 år. Så. Den første år, altså for to år siden, da jeg var med for første gang, det tog mig 6 uger, inden jeg overhovedet lige måde, at jeg kunne komme på plads. Det var frygteligt. Men det kan jo være lidt med sukker sammensætning, man gør. Ja, men igen. Det er så heller aldrig stift, min honning, men altså, hvad hvis der er ikke noget? Altså, hvis man ikke i løbet af, hvis det er forårsordningen, hvis man ikke i løbet af 14 dage, hvad skal man sige, ligesom ser det uden at skifte farve, så skal man i hvert fald lige tjekke vandprocenten, at den er ikke farve. Og hvis vandprocenten er i orden, så er det godt, hvis man har lidt honning fra sidste år, man kan bruge til at pode med. Det kan samtidig sætte det i gang, så det går lidt hurtigere. Ja, det er
og så skal man jo huske at have etiketter på. Og man skal mærke med, hvor lang tid det er holdbart til. Man bestemmer selv, hvad man skriver på det. Man skal bare kunne stå inden for, at det kan holde den tid, man skriver på plasten. Hvis man laver sin egen etiketter, så er det lige, man skal være opmærksom på, at man skal have Danmarks Bjergfilm et lille mærkepar for dem, der sat på glasset, for at man er dækket af deres forsikring. Ellers så skal man jo selv tage for sin forsikring her i orden, hvis man køber sin egen etiketter. Er det ikke sådan? Man er i hvert fald ikke dækket af Danmarks Bjergfilm, hvis man ikke har deres logo og kontrolnummer på. Det er bare sådan altså en lille logo i etiket. Ja, altså vi har sådan nogle små numre. Til etiketter, hvad man kalder dem, man sætter på. Og så har I nok hørt det der kedelige ord, branchekode for honningproduktionen. Det skal vi faktisk alle sammen opfylde. Jeg ved så ikke, hvor mange det gør det. Helt stille. Er det noget, I skal gå under på at sætte ud til? Ja, men altså, I laver fødevarer. Fødevarekontrollen kan komme på besøg. Jeg har ikke hørt om, de har gjort det endnu ved hobbybiavner. Men man skal faktisk lave det skæmme. Og hvor skal det sendes ind? Det skal du til nogle steder. Der skal du bare til at ligge i skuffen, hvis de kommer på besøg. Hvis de kommer forbi? Ja. Okay. Jeg har hørt efter, at de er noget diskussion om, over i Danmark Bjergfilm, hvordan reglerne helt skal fortolkes. Jeg sælger honningen i stor emballage til Karsten. Jeg ville kunne få besøg af fødevarekontrollen. Så jeg er udfyldt skæmme. Men Carsten, så er det jo sød og helt, så er du også tilmeldt fødevarekontrollen, ikke? Jo, altså, ja. Det er jo ikke. Nej. Så meget honning. Men er det må jo være fordi, at du har mere end 400 kilo? Nej, det er bare fordi, jeg sælger i stor emballage til Carsten. Okay. Og det er lige meget, om du kun sælger 20 kilo, altså en spring. Ja. Så skal du være godkendt, for at Carsten er modtaget. Okay. Altså det er bare et stykke papir, du udfylder, siger du det. Så det ja. Men så er du så registreret. Men hvis man kan finde det inde på Danmarks Bjergfindings hjemmeside, hvis man læser det igennem, jamen altså, man skal jo bare opfylde det, der står i det, og det gør man jo også, hvis man har en normal høj hygiejne i sin omgang med sit bjergsmateriale og den måde, man håndterer honningen på. Så der er simpelthen ikke noget farligt i det. Det er jo en god lige at læse igennem, ikke? Altså lige komme i tanke om noget, det skal jeg også lige huske, det skal jeg forstå med, det skal jeg lige gøre. Altså de der lige med at tænke sig om, når man står med alt det der. Ja, har man fået... Det synes jeg, det er jo Det må det ikke starte.